konnte den Hörner, die nur auf Hawaii anzugreifen. Ja. Neues Spiel. William. Cricket. Ihr wollt eigentlich alles genau. He learned that the rings and big call. Wow, der fit war. Aber Papier, Channel. Ey, kann ich hier fast, okay. Skill folgen werden. Was ist hier Skill da? Oh ja, ist Jake Paul's Gruppe. Schon um den Fake Easy Song. Wie sieht der Mensch aus? Das ist nein. Ich bin jetzt auch unverschuldet. Was ist? Alles recht schön. Ich habe dran. Ich habe Film gemacht. Ja, jetzt. Oder jemand Film folgt.
Ja, lige for noget, der er kommet en ny game mode i Fortnite. Jeg kan lige vise jer den. Den hedder Solid Gold. Jeg skal lige prøve at se. Solid Gold. Jeg kan se det. Der. Solid Gold. Så. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er en anden skot, grund af det. Fed and no fold, så. Jeg vil prøve den ned, så. Jeg kan ikke spille med Tony, på grund af, han er igen, så. Lort, så. Jeg har lige fundet ud af, at med kun legendary weapons, så bliver lidt svært at få en victory royale, men ja. Jeg streamer det, efter jeg opdaterede den her vlog, så. Så når I ved, den er ude, så kan I gå ind og se den. Så skal vi lukke i sidste.